Ja, så er jeg på tur igen, men denne her gang, der er det ikke en lang tur. Jeg kører fra Holstebro, og så skal jeg bare op til i nærheden af Thisted og kigge på campingvogn. Nu har vi jo, som dem af der har set de andre videoer, set at vi har en Fendt 450'er med en maksvægt på 1300 kilo. Og min Ioniq 5 her, den må trække 1600 kilo. Og så synes jeg, det kunne være interessant at prøve at se, hvor stort kan vi komme op i campingvogn på de her 1600 kilo. Og den, jeg tager op og kigger på i dag, det er en Adria Adora 542 UL hedder den. Jeg fandt den på Den Blå Avis. Og det er en campingvogn, der har en totalvægt på 1700 kilo og en egenvægt på lige knap 1300 kilo. Og så tænker jeg, at jeg skal prøve at se, at hvis den her så bliver varet ned til de 1600 kilo, om det så reelt er en mulighed stadigvæk at kunne trække afsted med den efter den her. Og det er noget med, at både fordi man kan sige egenvægten, jamen så kunne jeg se, at den er brugt for det første. Og så er der sat mover på og sådan forskellige ting. Og jeg tænker, det er jo alt sammen noget, der kommer ud over den vægt på de der små 1300 kilo. Og så ved jeg godt, så kan vi lægge cirka 80 kilo til på kugletrykket. Og jeg må have cirka 300 kilo totalt i Ioniq'en her. Den har jo ikke så stor vægtkapacitet, før den også rammer max. Men den vil jeg tage op og kigge på, og så se, om jeg kan få en snak med campingfatter deroppe i butikken, og så høre, hvad han tænker, og hvordan det egentlig er for dem også at skal sælge campingvogn til elbiler, hvis det er noget, de gør, ikke? Så det er planen for i dag. Ja, så kom jeg herop til Møllegårdens Camping og står nu inde i denne her sådan, Adria Adora, som jeg har tænkt mig at skulle kigge på, for at se, hvordan at den fungerer. Prøver jeg lige at sætte mig herovre ved bordet en gang. Og jeg skal nok vende kameraet rundt også. Umiddelbart så ser den rigtig dejlig ud. Det er selvfølgelig en brugt model her fra 15, mener jeg den var. God plads i den, synes jeg. Herovre i sædegruppen. Jeg vil sige, man kan godt sidde med benene op her sådan, på en nogenlunde fornuftigt plan her i hvert fald. Og lige sådan tænker jeg, at man kan det her over på den anden side. Jeg prøver lige at sætte mig ned igen. Og det kan man også sagtens. Så på den måde, så er den rigelig rummelig til 2 mennesker i hvert fald. Og det er løst bord, så man kan ligesom lige få det til at stå der, hvor man nu gerne vil have det skal stå. Og hvis jeg lige kører rundt her, og så I kan se, hvordan den egentlig ser ud. Jamen, så er der jo hernede i bagenden, der er de her 2 senge, som er enkeltmandssenge. Og der er så udtræk i midten, sådan at man rent faktisk godt kan få det til at blive en stor dobbeltseng. Og der er også masser af skabsplads. Der er aircondition i den også. Og herinde, der har vi toilettet her. Sådan her. Jeg skal lige prøve at se. Sådan et helt almindeligt toilet. Og så er der det ved det, at har jeg kigget mig frem til, at herinde bagved, der er håndvasken. Det er sådan en, man lige fælder ned og kan svippe op igen. Jeg kan se, der er kommet lidt fugt ind under spejlet der. Og der er også en brusestang simpelthen her, så at man rent faktisk kan tage bad herude. Og så var der jo vores sædegruppe her.
Og der er jo mega stort, dejligt loft skyline lys her. Så der er masser af lys her i kabinen. Og der er, TV, hvis man har det, så man kan sætte det op. Og der er sådan en almindelig varmeblæser. Og så er der også et relativt stort køleskab her. Så det er jo mægtig fedt faktisk. I hvert fald sådan som vi nu ser på det. Os to, som ikke har nogen børn, der skal med længere. Så gasblus, der er 3 styks. Som jo er rimelig meget standard. Og så er der håndvask, og der er noget, der ligner et skærebræt også. Sådan der. Det er der jo nok ikke så meget hokus pokus i. Det er jo som de fleste er. Hvis jeg så kunne få den sat ordentligt på igen. Der. Det der er, som i hvert fald ikke er på vores den gamle, det er, der er de her sådan, store skuffer, så man lige kan trække ud med softluk. Nå, den kan man så åbenbart ikke åbne, eller jeg kan ikke i hvert fald, det er også lige meget. Og så er der selvfølgelig også en stor en heroppe med 2 rum i. Og igen, så er der også skabsplads hen over sædegruppen. Ja, det blæser lidt i dag. Udvendigt. Glatte sider. Der er, cykelholder på den. 2 cykler. Stabilisator. Alt hvad du skal have. Prøv lige at gå imellem her. Her er det jo bagsiden. Sidder der en eller anden sjov antenne deroppe. Sådan her. Og der er også til, at man kan lægge ind i, det er vist noget telt, der er der, tænker jeg. Og nogle høner. Og helt glat også bagpå, og det ser taget også ud til at være her. Så nu bliver det jo så bare lige lidt interessant her. Fordi nu står der jo på den her, at egenvægten den er 1340 og må laste 360 kilo og en totalvægt på 17. Hvis jeg nu skal have den her nedvejet til 1600, så er der 260 kilo tilbage. Men det er på egenvægten, så hvad vejer den nu? Det vil jeg prøve at gå ind og snakke med dem om og se, om jeg kan finde ud af. Jeg er nu lige gået indenfor, og her står så lillebroren, kan man sige. Bare i helt ny udgave. Hov, skal vi lige den rigtige vej her. Der. Og det er så en 502 UL hedder den. Og den vejer næsten det samme. 1285 og 1700 kilo. Og det vil sige, den vil man jo så også kunne nedveje. Og hvad er det så, der umiddelbart ser ud til at være forskel, udover at den selvfølgelig lige er 40 cm kortere. Og jeg ved også godt, at det her det er en 24 model, og den anden det var en årgang 15, så selvfølgelig er der jo nok også lidt forskel herinde i den, tænker jeg. Men der, hvor jeg umiddelbart ser det store, altså man kan sige, sengene er jo selvfølgelig det samme. Der er jo, de skal jo have den størrelse, en seng nu engang skal have. Og skabslågerne ser lidt anderledes ud. Der var det faktisk lidt pænere i den gamle, synes jeg, men det er jo smagssag. Men det kan man sige, det bliver på sædegruppen, at der er en ændring her. Og det er, at begge sæderne faktisk er lidt kortere ud, hvis det er, at man skal kunne slænge sig i den.
Men det har man jo selvfølgelig også fortællet til i langt de fleste tilfælde. Så det kunne selvfølgelig også være en mulighed med en 502 i stedet for en 542, for det så meget mindre er den altså heller ikke. Og ellers så ser det ret meget ud til at være det samme. Selvfølgelig nogle lidt andre låger og sådan nogle ting her, kan jeg se. Jeg ved ikke, om det er blevet enkelt låger, eller de er ikke de der helt brede, som der var i 542'eren. Det er nok en smagsag, tænker jeg. Der kan jo være nogenlunde det samme. Så det kunne selvfølgelig også godt være noget, og sådan nogle små filt ting til at kunne sætte af på, kan jeg se. Og det er der også herovre ved køkkenet. Og det er jo selvfølgelig også med til at holde vægten nede. Og lige sådan op i skabene her. Ja. Nå, men jeg fik mig lige en kort snak med Michael fra Møllegårdens Camping angående vægt og hvad skal jeg kigge efter og alle de ting her. Og lige præcis den 542, som jeg nu kigger på med en egenvægt på 1280, den havde så en køreklar vægt på 1340 kilo. Og efter hans udsagn, så var det inklusiv en gasflaske og og noget kabler. Og nu da den så har cykelstativ, og den har også aircondition der på taget, så lavede han lavede en hurtig hovedregning, hvor at jeg vil have sådan cirkus 150 kilo tilbage og kunne læse ind i den, når der også var telt og alle de ting her i den. Og så kan man sige, jamen så kan jeg jo læse teltet ind i bilen, for det er der også plads til, og så vil jeg have endnu mere vægt til rådighed i selve campingvognen. Så man sagde, at hvis det var, at vi skulle handle på et tidspunkt, så skulle man selvfølgelig lige få den op på vægten, når nu det er en brugt bil, eller en brugt campingvogn, og så lige få den vejet 100% for at se, hvad vejer den egentlig. Så det synes jeg egentlig var ret positivt. Og så kan man sige, jamen, som jeg også lige viste det der klippet der med modellen under, den der hed 502. Og den eneste forskel, jamen det er jo lidt gulvplads, kan man sige. Og ja, det vejer jo selvfølgelig ikke noget, ret meget i hvert fald. Så det er jo mere, hvad man er til. Skulle der en mover på, jamen så kunne det jo godt være, som han sagde, Michael, at så skulle man i hvert fald have teltet inde i bilen, hvis det var. For ligesom at sikre, at man ikke fik overvægt. Men jeg synes da i hvert fald, at det ville være en klar mulighed at købe sådan en, som så igen så også vil være noget af det største, man sandsynligvis kunne få til sådan en Ioniq 5 her, som jeg nu kører i. Og jeg har også kigget på, hvad det hedder, både på Detlef og nogle af de andre. Og jeg kommer i hvert fald rent længdemæssigt, kommer jeg ikke op i nærheden. Jeg kommer ikke over 5 meter på en bil, der skal kunne klare de der 1600 kilo. Men jeg har selvfølgelig heller ikke set dem alle sammen. Men det var sådan bare lige min lille lomme filosofi i forhold til, hvad kan jeg få i størrelse, som min bil kan trække. Jeg håber, I synes, det har været hyggeligt, interessant, et eller andet. Og tak for det, I kiggede med. Hej.